Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sådan lidt forskelligt. Der er også noget duo. Det er faktisk optaget over to dage det her. Først spiller vi noget duo sammen med Saki. Og så havde vi sådan dagen efter et enkelt duo game også. Og så joinede Jesper, Golden Jay, en af Versingers gode venner. Og så havde vi nogle games. Og det gik egentlig meget godt. Vi ville gerne have lejet. Det gør vi lidt meget kort i sådan den første dag med det der Rocket Ride med både. Det blev patchet dagen efter. Så det kunne vi ikke. Det er lidt ærgerligt. Men vi havde nogle gode games alligevel, så det får jeg nogle clips af. Ja. I får de clips, så skal jeg selvfølgelig huske at sige, at jeg håber, I har haft en god efterårsferie. Jeg går ud fra, at I alle sammen har haft efterårsferie. Og så må jeg skal bruge min kode herinde i shop, hvis I lige køber et fint lille skin. Jeg ved ikke lige, om der er noget her, jeg synes, det er pænt, men jeg kan rygte om, at Gold Trooper kommer tilbage, og det skin havde jeg altid rigtig godt kunne lide. Jeg spiller altid med det ind på Save the World, og jeg er derinde og skaffe lidt V-Box. Jeg kan godt tænke mig at få det i det normale Fortnite også. Så det håber jeg da, der kommer. Men ja, lad os komme til videoen. Ja. Han har ramt 31 lyd i hovedet med en grøn tag. Tror ikke, du kan nå det. Okay, jeg tror på dig. Jeg tror, du kan godt. Selvfølgelig kan du nå det. Kræftet med dårlig stemning, du skal. Selvfølgelig kan du nå det. Selvfølgelig kan jeg det. Det er selvfølgelig vildt. Jeg skal nok næsten ud og rest dig også. Nej, det tror jeg ikke, kan. Tror bare, du må tage mine ting, for du kan ikke bære mig. Du måske ikke kunne lægge mig op på. Jeg tager dig med. Go! Man kan ikke, du ikke gå ind og køre den. Hvordan? Sådan. Ja. Okay. Ja. Boost. Ah, det er kæmpe lort, at det er oppe ad bakken. Ah, det er uheldigt. Nej! Hvor der ikke er parkeret respawn-manen deroppe. Og du tænker... Jeg prøvede at lægge dig på først. Er det ikke bare samme knap, som man samler op med? At den ligger? Jo. Eller... Jo. Men så tror jeg bare, man ligger den ude på jorden. Jeg prøvede med at trykke på den. Der skete ingenting overhovedet. Kan man binde det også som et eller andet? Kom ud med hænderne op. Jeg kan ikke lige skyde, det er jo heldigt. Hvor kan jeg bruge det med til det her? Okay. Du har en gun. Wait, jeg er fuld. Du har fuld liv. Nå ja, jeg tænkte, jeg er fuld skjold og så mange. Ja, super. Det er yes. Nu skyder for mig. Jeg har noget respawn-vanen. Han... Kom igen, min ven. Han var low. Ja. Så kom ud som i små rotter. Wait, jeg laver min... Okay, lige bugget lige. Flere nades. Jeg har kun de to der. Det var ikke nok. Vi er ramt. Skjort over. Ja, nej. Begge to laser. Ui, ja. Au. Let's go. Okay, det er selvfølgelig lidt. Jeg kunne lige snipe. Kom op bag ham. Ja, han er hvid. Han er død. Ui, jeg kan godt load out hernede der. Boys. Det er værd med det her. Der får de en båd. Han er hvid. Kommer ned den anden. Jamen, der er noget, kommer sted på mig. Han er stadig skjold. Han er laser. 1 HP. Han satte en shot. Ush. Der har vi. Har du flere nades? Okay, jeg har dem der. Du er helt ikke så. Han er ramt ud igen. Han er 1 HP der. Han er nok. Han er derinde og skjold. Føster lige ham der. Så ham der føster vi. Ja, han er føster. Og så den anden, vi skal lige have ham til at bruge sit skjold. Ja. Nå, kom. Han er ramt 15 ud igen. Okay. Skal vi tage ham en gang mere? Yeah. Er det risky business? Det er meget risky. Der sidder en hina, jeg kan ikke se, hvad han laver. Det ved jeg ikke. Hans ven havde minis, dem nåede han ikke for færdig. Det ved jeg så heller ikke. Men... Hvor sidder han henne? Jeg vil ikke spray igennem væggen, fordi så kan jeg komme til at ramme. Jeg vil bare lige så bruge hans... Bare prøv at se, om vi kan sige en match. Prøv så ham, jeg rammer ikke. Ja, han er stadig match. Nu bruger vi lidt flere af dem. Okay, jeg har kun én dør tilbage, så vi skal nok sige, jeg rammer mega med den næste. Ramme 20? Nej, han dør så. Ikke dø, nej! Okay. Nej, jeg rammer ikke! Dang it! Pickaxe! Nej, jeg fisker en ny. Okay. Nej,
Hvad? Jeg vil flyve hans bygning, så kommer han fandme frem. Satan da, Connor. Der laver jeg simpelthen lige en bimse. Jeg vil spive hans bygning. Ja, så, sådan der vil jeg gøre. Nå, vi skal til... Misty, du. Uha, Happy Hamlet. Hun lander i mit hus, så. Nede under jer. Jeg får en sniper. Jeg har fået en sniper. Oh, han er på mig, jeg har fået en sniper. Sniper ham. Du har det videre. Okay. Dang it. Jeg må lige reload mit. Reload. Tak. Dang it. Jeg må lige reload igen. Han rammer pis. Han rammer pis dårligt, men hans ven kommer bag. Han kommer der. Der er hans ven. Han pumpede mig lige ned. Der får han kommet ind i den dør her. Ah. Mate. Dang it. Han er low. Han er ramt. Han fik ikke sådan. Super. Og så var det fint nok, hvis der var nogen kunne samle nogle af de dåser op, der stod til pøb. Jeg står bare og fisker, mate. Det er tavligt, det der. Det er faktisk ret tavligt. Jeg står også det meget der, stille, bygger, men altså. Der kunne du have bygget en bimse af fiskehus. Det kunne jeg faktisk. Det var måske være smart. Man kunne åbne kister, imens man fisker. Det er smart. Oh shit. Hvem? Er der, folk, der skyer? Ja, nogle østfra vil jeg gerne have, det skulle være. Så er to herinde. Det er der. To er nok. Ja, ja. Og de bliver også pushet af ham, der sidder oppe i landet. Ah, det var ikke. Jeg har sgu ramt ham overøst. Han har ramt Journey deroppe. Eller hun er. Hun døde forlæmmet. Super. Det var forlæmmet. Han er død. Jeg tager ham lige bagfra. Det er lidt småfræk. Han er en, der sniped. Nice. Kan vi lige få ham thirsted? Han er thirsted. Ja, yeah. Jeg har ingenting. Kan vi lande? Hvad hvis der man lander i hø, så man forlæmmer sig det? Hvis der man hopper ind, måske? Så skal man noget time det også, tror jeg. Okay, jeg prøver. Han kommer frit frem. Jeg er absolut lige dit. Det kunne man ikke. Men jeg kunne ikke være sådan. Ikke first try. Han går... Yeah. Den. Oh, no. Du ligger, hvis han ikke har så mange. Dang it. Hvor er han henne? Han er nede med mig. Oh, han er for dig. Oh, yeah. Hold ham hen. Okay. Bare sæt dig i en boks. Okay. Klar? Ja. Jeg er absolut lige... Yeet, mate. Ej. Ved du hvad? Jeg tror bare, vi gør sådan her. Inden jeg ender med at choke senere. Jeg vil meget gerne have det kilde der. Han vil rigtig gerne have det kæld der, men ved du hvad, det får han ikke. Nope. Denied. Jeg ved, om man overhovedet kan, altså redde sig selv med sådan en... Så skal man godt nok være præcis. Ja, jeg har det bare nødt til at scrolle, men jeg ved ikke, om jeg scroller hurtigt nok. Mm. Det er jo bare, jeg skal gøre det tidligere op. Ja. Yeah. Ja, yeah, true. Jeg føler mig lidt left hanging her, det er lidt det, jeg siger. Tak. Jamen, jeg sidder lige og ser tricks. Nå, okay. Okay, men jeg har lært det på tricks. Okay. Så hvor skal jeg stille mig henne? Bare stille lige oven på raketten. Ja. Okay, lidt længere fremme måske. Da. hvor langt fortsætter den her? Det har vi så ikke lige nogen plan omkring, hvordan du kommer ned. Jeg ramte bjerg. Oh shit, jeg blev skudt på. Her det gør det også. Det er da not cool, det er. Jeg kommer lige på en flank mission her. Okay, ja, der skal bare bygges. Han er... har ikke noget skjold. Min nate. Jeg er kun på båden. Ja, jeg skal være i... Nej, du er også på land. Åh, fuck! Det der, det er tavligt. Ja, det synes jeg også. Så jeg synes tit, når man lige prøver at have det sjovt, så... ja, det gider... Nej, det gider de sgu ikke. Okay, så skal den ikke tilbage på den, okay. Det kan måske godt være. Sådan der måske. Ja. Yes. Okay, det var måske lidt for højt, tak. Jeg okay, det er kæmpe højt. Oh shit, jeg røg bare langt fremad. 241 for damage. Du var... Wait, du blev firstet. Jeg har badage, jeg tager. Jeg vidste, vi skulle have bug abuse i går. Det er blevet fikst. Det med trick? Nå, med...
Og hvorfor noget er det? Get. Rocket Ride. Ja. Oh my god. That is so sad. Ja, det er faktisk rart at få det, det kan jeg godt se. Det kunne vi da godt, så skal vi nok lige sådan op på bjerget, så du kan sætte mig ned af. Nej, jeg sætter op, hvor den er, var der en flod. Okay. Nå, du har det selv. Vil du have et big pot? Nej. Lidt længere ud, så jeg rammer mig selv. Måske en god idé. Jeg har ikke det lort. Det er lort. Jeg har heller ikke nogen. Hør den. Det var så lidt. Ja, der den der lig. Det er farlige våben. Skal jeg skygge med en del af? Nice. Så er der en, der vil have hans loot. Hey, det er vores loot. Hvordan fanden var det fedt at få det loot der? Hvorfor den fanden ramte ingen af mine nades der? Super. Nå, der er det fandme ikke sikkert, der er. Jeg rammer ikke sikkert, men jeg kan godt have en low her mere. Ja. Jeg rammer ikke sikkert. Ja. Og Daniel, jeg får et kill. Skader ham ned. 180. Daniel, du får et kill. Det er mine kills, og sådan er det. Han drikker stadig skjold. Fik jeg fedt. Han er snipet. Han... Jeg kunne se hans arm. Jeg fik et kill. Kønne får et kill. Lo. 11. Ui, det var lige i hovedet, det der. Det er gumball, der bliver snipet af det her. By the way. Okay, er der en stor busk, Kønne? Er der noget vand? Er der noget der? Jeg skal lige have en skjold. Han har stadig skjold. Nej. Der er faktisk intet. Det var nej. Jeg skulle ikke. Det kan godt være, han får en lidt mat. Han er ude i skoven. Han er ude i skoven. Nå, jeg troede, han er ude i skoven. Han fuck. Han døde lige der skud. Jamen, det er også. Det må jeg godt håbe. Det vil bad player. Nå, det er den der, du flexer med. Ja. Her er sød, men kæmpe stor. Look at me. Det er sgu en combo-wombo, der vil noget af det der. Yeet. Jeg tænkte, du var Jesper. Okay, nevermind. Der er en for mig. Der er ikke flere mats. Jamen, så kunne vi også. Ja, på vej. Han er skaldet, men jeg er så heller ikke noget. Han er død. Sådan. Jeg fandt en sniper. Eller, han havde en sniper. Så. Kan du high-five mig på, mens jeg har fået båden? Ja. Hey! Hop op. Okay. Han. Kom op på dig, Hagnus. Ja. Dang it. Wait, jeg blev skubbet op i træet. Hvordan fanden fungerer det? Sådan, Kønne. Så tager vi jo bare lige op. Det er lige hacken. Det er sådan et nyt exploit, man ikke kan. Den ramte 60 derovre til højre. Hvordan er du ikke døde, mate? Nice. Kommer han også døde. Der er også nogen hen til højre end død. Inden midt på en. Jeg har 3 fisk, det er det. Vi er gode på den. Så. Men det er bandag. Nej, den pige nu er på brug alligevel. Nu skal jeg til pop. Løb! Ej, der er no way. Jeg har ikke flere fisk nu. Jeg må kaste ud, når det er. Jeg vender en båd til jer her, som den vender rigtigt. 10, 5, no! 5. Jo. Kan du tage med? Jeg vil kaste dem ud. Ja. Kan du? Det er godt. Vi bliver nok begge to nok. Nej. Jeg er så tæt på. Nej. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Nej. Kan jeg kaste mig ud i kuddet? Nej, du gik dernede for tidligt. Ja. Nej. Nej, du er 1 hold tilbage. Okay. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Lidt. Ej, lige lidt. Men enten så er hele holdet imod, eller så er det ingen der. Sandt. Ej, kan man ikke overse nu. Det er en stor hammer. Det er det. Den passer til min store skin. Jeg kan høre en rigtig god kiste.
Giv mig noget godt. Jeg kalder den lige legendary pistol i. Fuck af. Så er der væk med dig. Han prøver fandme at ej, det er en guttermand. Det er en hej, det er en guttermand. High five. Nej. Hvor er pisse. High five. Kan man ikke tage ham væk? High five. Ses. High five mig nu. Er det en bot? Ja, det er en bot. Ja. Goodbye. Han kan ikke high five mig, så må han dø. Sådan er det. Han er som bot. Ja. High five og die. Ja, det er det. Og mini bussen. Jeg kommer. Hvor går bussen hen? Den kører ikke rigtig, den er i stå, så det den, okay. Den kommer ikke rigtig videre. Men det er også gratis til gengæld, så det er jo... Det er jo en... Er det jamen, jeg er i gang med poppet. Vi er på bustur, Sakke. Jeg har ikke det. Vi får blive på bustur. Run. Hvad er vi going? Jamen, det er det. Den rigtig bevæger sig, det er lidt uheldigt. Så... Ja. Vi er fremme. Det er nok destination. Ja. Så må man lige forestille sig, man er et andet sted. Hvad satan da? Så er der high five. Okay, så kan det ikke være det sidste. Jeg skal jo lige en high five. Okay, så er der race. Den tager du bare, jeg skaffer lidt mats. Det er et dårligt race. Det er faktisk en stensikker vinder, der. Det er faktisk en sikker vinder hver gang. Det er så artig. Sådan. Se, så... Både får du big shieldet, og så får du også klart din challenge. Det er både. Gør den både. Det kan jeg også. Hvor den kører på land, gør den, eller hvad? Nej, den skal vel op ad bakke. Ja, en er nok. Og jeg er lige her. Fyr en rocket. Åh, det er stejende. Okay. Der er nogen overfor på den anden side. Der er også et hold bag os. Ja. Jeg bliver født. Jeg bliver født par i de andre. Ja, yeah, der er måske bagfra. What? Ja, yeah, det er også den dag. Ja. Oh my god! Ja, han tager også med. Ja. Fuck. Hey, fuck. Holy shit! Lige der high five skærm, der rated du op. Perfekt. Det føles så godt, når man lige sætter den væk foran deres snipeskud, så den går i stykker. Ja. Ja. Ui, nok en over nordøst. Den var ikke helt dårlig, den der. Efter ham. Jeg blev også selv ramt. Og så blev du også ramt. Men han blev firstet af den andre, så det... Nå, båden skal vi hen til den. Han er hjemme på den til bakken. Åh. Han er nok til! Headshot! Bro bag os, fast op på broen. Jeg kan ikke gøre sådan. Hvor laser, eller ned under broen, eller et eller andet sted. Så jeg siger til, at de har fjernet den rigtige sløb, og så de der chok splashes. De var meget gode. Ja. Chok-jokken. Ja, true. Ja. Jeg prøver lige at få nogle minis i den her. Dang it. Bag os. Sidder fast i en busk. Ja, der må jeg bruge det også. Prøv. Jeg sidder stok. Jeg kan ikke gøre noget her. Det er jeg ikke ved her. Kan du komme her? Prøv over. Jeg har fisk ud. Ja. Det får jeg nok ikke lov til. Kommer ned. Jeg er ikke engang samlet op. Et! So sat. Ej, det var så heldigt, at ja. Hvad fanden laver han der? Han kommer bare ud bagfra. That's unfortunate. High five. Ej, det er det faktisk ikke. Mom og dig. Jeg kan se ham der. Han lyder, mand. Der er en mere. Hvor er der ikke nok? Han er så meget forvirret hermed. Der er flere her. Er der ikke noget skøn om dig, han der? Limper? Jo, jeg har... Great, er det også en bot, det her? I don't know. Der er en mere her. Yikes. Der er ikke mange liv. Ja, fandme mange mennesker. Yep. Jeg tror måske mange af dem her er bots. Den måde de bevæger sig på.
Og der er nogen bagfra os. Oh shit, jeg er blevet lige så bagfra. Ja, altså, der står en over bagfra. Jeg tror, at jeg kunne snipe ham. Ej, der er så skjold ham. Jeg har nokket ham bagfra. Oh my god, det er det, han lige skulle om mig. Det er bare et helt hold. Et helt hold derovre. Så, der var en. Ja. Plads. Det er måske også en bot. Det er... Altså, de er nogle mærkelige måder, de bevæger sig på mange af dem. Jeg kan ikke se ham. Nice. Jeg har hex. Så er jeg på vej. Ser ham ud. Der er nogen derovre. Ja. Den 31 hvid. Det der vikings. Han er nok. Sådan. Ej, der kommer et hold om bagved. Jeg har haft nok to af dem herovre. Altså to. Der er sådan en palamage, jeg har haft nok en gang før. Hun er nok igen. Og ham har også haft nok ham der. Han er også. Super godt. Okay, mit blue. Okay. Åh, oh, det jeg ved ikke, hvad der skete med klubben heller. Det var slet. Det var det værste, jeg nogensinde var en del af det der. Jeg rammer et skud. Jeg ramte det første skud, og så alle andre skud, de fløj lige forbi. Og mit cross jeg var lige i midten af ham. Vi har 16 kills, for det var. Bagved. Han er hvid, 30 hvid. Helt ude. Vi har 18 kills nu, super. Jeg har 10 kills, jeg ikke har ud. What the fuck? Siger den 18 for jer? Ja, siger den for mig. 17. For mig siger den 16. Hvor mange har I? Jeg har 5 jer. Og du har 4, siger du? Ja. Så er vi 19. Okay. Så der er faktisk ikke ret ved nogen af os, okay. Har vi, det giver ikke mening. Der er nogen derinde. Er der ikke noget? Han er ramt 100. Jeg ved ikke, om det er en bot. Altså, han går mærkeligt. Er det bare en bot game, vi har fået? Det kan godt være, det går ikke custom game, uden vi er klar over det. Han er nok. Jeg rammer godt med sniperen lige nu. Ikke så dårligt. En stor busk ind i midten. Han er ikke noget skjold. Er I klar til at stikke? Jeg ser en. Han løber mod ham. Han løb. Han løb med deres ven på ryggen. Nåååå. Så mange? Ej, det var tæt. Det ved jeg ikke. Det er ikke jo. Det gav nogen mening, ja. Spiller bare til en, det er synd for dem. Det jeg tabte så mange games i streg, nu giver vi en botlot i lobby. Jo. Hvorfor står han der hen? Jeg ved ikke. Svømmer han væk eller hvad? Nej, han er lige foran mig. Oh no no. No scope. Ej. Jamen prøv. Så her kommer det. No scope. Nej. Nej. Jeg kunne have bare 3 mand, der går på no scope en bot. Hvad er det her for en lobby? Skulle man have mistet sådan noget. Det er ikke. Han kommer ned. Han er ret hårdt. Han nok. Åh, okay, jeg blev ude. Der er en lige herude. Han er lidt først. Ja, nej, ikke noget skjold. Okay. Ej, nej, der er en tæt på. Au. Jeg skal gå og ramme på skjold. Det er ligesom sidste game, det der, hvor vi bare... Oh my god, jeg blev bare headshotet af en... Det er sgu heller ikke high five potentiale, det der. Det er krat i med ikke high five potentiale. Ej, det er uheldigt. Fuck it, vi skal ikke high five i dag, drenger, sådan er det. Ja, det må blive en anden dag med high fives.